velkommen tilbage til Knit by Moltrups strikke podcast. I dag der skal vi snakke om, hvordan man får sig en sweater eller et stykke beklædning, som kommer til at passe en selv. Og jeg kommer til at snakke lidt om nogle strikkefastheder, så man er sikker på, at man får det endelige resultat, som man ønsker sig. Jeg har en masse noter på telefonen, som jeg vil kigge lidt på. Vi skal blandt andet i dag ind på vægtklasserne, altså tykkelserne af garn. Vi vil snakke lidt om strikkefastheder, og om hvordan man får det maskeantal, man skal have ifølge opskriften, men også hvad man gør, hvis man ikke kan få det maskeantal, man ønsker, man skal bruge. Så snakker vi lidt om valg af, hvilken størrelse man skal strikke, og hvordan man bedst vasker og blokker, så man kan få det bedst mulige endelige resultat. Jeg tænker, vi starter lidt omkring vægtklasserne. Og den er sådan en lille smule svær, fordi det er måske en lidt mere utraditionel måde at gøre det i Danmark, og tale omkring de her vægtklasser. Det gør man typisk, når man er håndfarver, som jeg er. Vi deler vores garn op i tykkelser i de her kategorier, som hedder lace, fingering, sport, DK osv. Det er der mange, der ikke forstår eller har hørt til før, så derfor vil jeg lige prøve kort at gennemgå de forskellige, så I får en idé om, hvad det er for noget, og hvad det kommer til at betyde. Jeg skriver nemlig ikke strikkefasthed på mine banderoler eller på hjemmesiden, fordi at det er så utrolig individuelt, hvordan vi strikker. Men jeg vil lige prøve at vise jer dem først, og så vil jeg forklare hvorfor. Jeg har taget sådan en lille kurv her med det, jeg skal bruge. Så jeg vil prøve at vise jer de forskellige vægtklasser, og så hvordan de kan være forskellige i udtrykket også. Den tyndeste vi har, der findes både tykkere og tyndere i de her kategorier, men jeg tager de sådan mest klassiske, som man finder i sine typiske garnbutikker osv. Der findes noget, der er endnu tykkere eller tyndere end det her, der hedder lace. Jeg har lige taget 3 eksempler med. Lacegarner er tynde garner. Det er garner, der løber 800 meter, hvis man fokuserer, per 100 gram. Det kunne være sådan en som den her. Sådan der. Det her, det er en silky lace. Der er 800 meter, og i den her er der 100 gram. Den næste, det er den her. Det er en helt almindelig silkmohair. Her er en nøgle med 25 gram. Det vil sige, at per 100 gram er der 840 meter. Så den er en smule tyndere. Og den sidste her, det er min alpaca kid lace. Den her er et fed på 50 gram, og der er 400 meter. Så den har samme tykkelse som den første vi så. De her 3 er alle lacegarner. De kan altså findes i både en børstet fluffy version og en helt glat tråd. Jeg har også en alpaca lace for eksempel, og det som lacegarnerne er super gode til, det er at være følgetråde. De er altså gode at strikke sammen med noget andet. Man kan også godt strikke et lacegarn for sig selv. Så er man nede på en pind 2,5-3, og man vil få sådan en helt let stykke stof, og hvis man strikker den med en af de fluffy typer, kan man komme lidt større op på en pind, måske en 3,5. Og så fordi de ligesom dækker lidt mere ind. Den næste vægtklasse vi kan bruge, det er det der hedder fingering. Det er eksempler som dem her. Det er altså garner, der løber 400 meter på 100 gram, så kun det halve, det vil sige, de er dobbelt så tykke som lacegarnerne. Strik dem for eksempel på en 3,5. Hvis du skal strikke strømper, så strik den på en 2,5. Det giver et tættere stykke stof, som er mere slidstærkt til strømper. Men det vil også typisk være de her garner, som man vil bruge, hvis man skal lave den der helt klassiske med en merino og en mohair til en 20-21 masker. Så vil man bruge den her. Men de kan sagtens strikkes alene også. På dem her kan man få omkring en 26-30 masker med den alene på omkring en pind 3. Og ellers så kan man presse dem op på en lidt større pind, hvis man bruger en følgetråd. Det er den her type garn, som måske er dem, man ser mest af, og som også kan hedde forply eller sock, alt efter hvor i verden man er. Vi kalder dem for fingering.
Så er der klassen over, den hedder Sport. Det er omkring 300 meter per 100 gram. Dem har jeg ikke lige umiddelbart nogen af, selvom min Pure Merino den lægger sig en lille smule tættere op ad det med 175 meter per 50 gram. Altså 350 per 100. Den tykkere vægtklasse over den, det er det, som vi kalder DK. Det er sådan noget som dem her. DK står for double knitting, det er ikke dansk. Så de her DK-garner, de har altså en tykkelse på omkring 200, 210, 220 meter per 100 gram. Så her har vi Organic DK. Den løber 112 per 50 gram, altså 224 per 100 gram. Her er der så den, der hedder Cash DK. Det er et strømpegarn med cashmere, nylon og merino. Den løber 212 meter per 100 gram. Dem kan man fint strikke alene og få sig omkring en 20 masker på, som fungerer rigtig fint i stoffet. Men så har vi den her, den tykke mohair, som jo egentlig også er det, ligger omkring det, som vi kalder en DK. Der er 200 meter per 100 gram. Men forskellen på dem her, som er helt glatte, og den her, som er fluffy, den her kan vi strikke helt op på en pind 8. Så bliver den mere åben i maskebilledet, men de her små hår, de vil ligesom dække det lidt ind. Hvis du strikker den her på en pind 8, så vil det se helt underligt ud. Så der er forskel på, om vi arbejder med børstede tråde, eller om vi har nogen, der er spundne og helt glatte. Så det er også værd at tage med ind i sine overvejelser, at børstet garn vil fylde hullerne i maskerne mere ud, og derfor kan man gå op på en større pind, hvis man bruger netop de børstede garner. Jeg vil lige prøve at vise jer nogle strikkeprøver også, fordi det er relativt essentielt, når man skal finde sit næste projekt og finde garn til det. Jeg siger altid, at man skal lave en strikkeprøve, og det synes jeg virkelig, man skal, fordi det tager vitterligt ikke særlig lang tid, og det er ærgerligt, at man bruger en masse energi på at lave en sweater, der ender med at ende helt galt i størrelsen, fordi man ikke brugte tiden på lige at lave sådan en lille bitte lap. Kender man sine garner godt, eller er vant til at strikke en bestemt kombination, så kan man måske forlade sig lidt mere på, at ja, jeg plejer at lykkes med den her, men det er ikke det samme som, at det altid kommer til at lykkes. Når man skal lave sin strikkeprøve, så strikker man sig en lille firkant, og så får man så målt sin firkant. Jeg bruger sådan en her, og jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan jeg måler den. Men jeg strikker min strikkeprøve frem og tilbage med nogle kantmasker ude i siderne. Det gør det lettere for mig at skulle måle, fordi de ruller ikke. Jeg lægger rammen på, og så tæller jeg simpelthen maskerne, både i bredden og i højden. Nogle opskrifter, der er det essentielt, at du har højde strikkefastheden med, også i andre er det knap så meget. Det kan du se på, at hvis opskriften den beder dig om at strikke et bestemt antal centimeter, så er det lidt mindre vigtigt, hvor mange masker du får i højden. Men hvis det handler om, hvor mange pinde du har, så er det mere vigtigt, at dine pinde passer til i højden. Men den første prøve, jeg har her, det er alt sammen Organic DK i farven muldvarp. Den første, den har jeg her i enkeltråd, og der kan man lægge den på, og så kan man tælle maskerne. Det er en glat tråd, den er strikket på en pind 4, og der kan I se, hvor fin den bliver. Den bliver relativt tæt, men ikke stiv. Den næste prøve, jeg har, det er også Organic DK i muldvarp, men der har jeg sat alpaca lace sammen med, for at få den op på en pind 5. Så den bliver en lille smule større. Når man tænker på strikkefastheden, og hvor mange masker man har, så skal man tænke på, at hvis du har for mange masker i forhold til det du har, så strikker du for stramt, så skal du gå en pind op, så dine masker bliver større. Har du for få masker i forhold til det du skulle have, så strikker du for løst, og så skal du gå en pind ned. Jeg ved, at jeg strikker relativt løst, og derfor er det typisk, at jeg skal gå en halv pindstørrelse ned, for at jeg kan få det til at passe med opskriften.
Den sidste her, det er også Organic DK i farven muldvarp, men der har jeg sat Kids Silk i farven hør til, og så er jeg helt op på en pind 6. Så der kan I se, hvordan maskebilledet er blevet væsentligt større, men stoffet er også blevet løsere. Og det er blevet en lille smule mere åbent, men man har mohæren, der ligesom dækker det lidt længere, dækker de der huller lidt bedre ind. Husk, at strikkeprøven den giver først mening, efter du har vasket det. Fordi at garn vil slappe af og give sig, når man vasker det. Noget garn vil gøre det mere end andre. Især sådan noget som superwash merino vil vokse mere. Merino generelt vokser mere end nogle for eksempel nogle andre fortyper. Så vær opmærksom på det. Jeg kommer ind på i senere afsnit, hvorfor. Men vær opmærksom på, at din prøve først giver mening, når du har vasket den. Og husk på, at en lille prøve vokser ikke lige så meget som en stor sweater. Fordi når garn bliver tungt, eller vådt, så bliver det tungt, og derfor vil det trække længere ned. Det er også derfor, man skal lægge sit vaskede strik fladt, sådan så man ikke har arme, der hænger ned over et tørstativ, fordi så trækker armene så længere og længere. Så. Grunden til, at jeg ikke skriver en strikkefasthed på banderolerne, det er simpelthen fordi, at alle strikkefasthed er forskellige. Jeg kan godt strikke en firkant som den her på en pind 4 og få 20 masker, men det er ikke sikkert, at du kan. Det kan godt være, at du skal strikke på en pind 3,5, eller du skal strikke på en pind 4,5 for at få 20 masker. Så derfor er den en lille smule vejledende. Derfor skriver jeg det ikke på, fordi der er simpelthen også så mange kombinationsmuligheder. Jeg kan også godt skrive, at jeg får 20 masker med den her. Jeg får 18 masker, hvis jeg strikker den sammen med et eller andet. Men det er ikke sikkert, at den kombination vil være relevant for dig. Alligevel, selvom man kan få en vejledning på det, så skal man lave sig en strikkeprøve, simpelthen for at finde ud af, hvilken strikkefasthed får jeg personligt. Og skal jeg gå en pind op eller ned? Der er mange, som tænker, jamen den her skal strikkes på en pind 4 i opskriften, og så går de bare i gang med en pind 4 ifølge opskriften, uden at tænke over, om de måske egentlig selv strikker stramt eller løst, og burde gå en pind op eller ned. Så det er værd lige at kende sin egen strikkestil. En anden ting, det er, at hvis man har fået lavet sig en prøve som den her, og man synes, den har den rigtige tæthed, jeg kan godt lide den måde stoffet fungerer på, den her prøve, den virker for mig. Men den er 1 eller 2 masker fra det, jeg skal bruge ifølge opskriften. Så skal man til at regne. Fordi det kan nemlig godt lade sig gøre, at i stedet for, at jeg skulle presse den her op på en større pind, og jeg så vil få et meget åbent maskebillede, jeg ikke vil bryde mig om, så kan det være, at jeg skal kigge på opskriften, eller størrelsen, jeg strikker i opskriften. Så det kan vi lige prøve at regne lidt på. Hvis vi nu siger, jeg skal strikke, jeg kan lige komme med et eksempel. Jeg har lavet den her, og den er blevet færdig. Det er Northern Augustins nummer 6. Og jeg ønskede ikke, at det skulle være en fluffy mohair-sweater, som blev tykkere. Jeg kunne godt tænke mig, at det var en mere bluse, som jeg kunne have på ovenover ting indenfor brændeovn og alt det der. Så mit mål var, at jeg skal kunne strikke den her i min pure merino. Men strikkefastheden hedder 22. Jeg kan ikke presse pure merino op på en strikkefasthed, der hedder 22, uden at det bliver meget løst og ikke særlig pænt. Så i stedet for må jeg gå i gang med at regne. Så jeg går ind i min lommeregner. Og inde i den, der kan jeg se, at den størrelse, jeg burde strikke, når man deler til krop og ærmer, der skal der være 284 masker. Det dividerer jeg så med opskriftens strikkefasthed, der hedder 22 og ganger med 10. Det vil sige, at der får jeg en strikkefasthed, eller et omkreds, der hedder 129. Så prøver jeg at kigge på min strikkefasthed, der hedder 24 masker. Så får jeg lige pludselig en strikkefasthed, der hedder 118. Det vil sige, de 118, fordi jeg er 2 masker fra, der får jeg 11 cm mindre. Det er vigtigt at huske, jeg er 2 masker fra, men jeg får 11 cm mindre i omkreds. Så den der ene eller 2 masker, du får på strikkefastheden, kan have en stor betydning på det endelige færdige stykke strik. Så husk det. Så prøver jeg at kigge på størrelsen større, fordi jeg har for
mange masker på 10 cm, så skal jeg gå en størrelse op. Så jeg kigger på størrelsen ovenover, og den har en helt andet maskeantal. Den hedder nemlig 308. Så siger jeg 308 divideret med mine 24 masker gange med 10, fordi det er per 10 cm. Så giver den mig en omkreds, der hedder 128 masker. Det passer faktisk med den størrelse, jeg egentlig skulle have strikket. Så jeg strikker efter størrelsen større. Og så kommer jeg til at få den størrelse, der skal bruges til min overvidde. Se, det var smart. Så husk det, hvis det er fordi, at I har fundet et stykke stof, der giver mening for jer, og I faktisk ikke har lyst til at strikke den, enten på en større eller en mindre pind, og så vil ødelægge det, så må I i gang med at regne. Så kig på jeres opskrift, se, der kommer til at være et tal, hvor at nu deler du til krop og ærmer, hvis den er strikket op fra ned, eller du kan se, hvor mange masker, der er slået op under brystet, hvis du strikker nedefra op. Det antal masker dividerer du så med den strikkefasthed, du har fået, og ganger med 10. Så ved du, hvor mange centimeter du ender med at skulle have rundt om brystet. Og så kan du så vurdere, er det fint, eller skal du prøve at strikke efter en anden størrelse. Og når det handler om størrelser, så strikker jeg ikke nødvendigvis den størrelse, jeg burde strikke. Jeg har nu blevet færdig med trøjen her. Det er Structure Loops, som I prøver at se den, af Other Loops. I opskriften, der skulle jeg strikke en størrelse large, hvis jeg skulle følge den mængde positive ease, der skulle til. Det vil give mig et overvidde, der har 35 cm positive ease. Det synes jeg er meget. Og det synes jeg er for meget til mig. Jeg bryder mig ikke om at skulle have noget, der er så oversized om brystet, fordi mit brystmål, som er omkring en 105-6 stykker, det er ikke nødvendigvis det mål, jeg har på taljen og maven og om hoften. Så fordi jeg er større på brystet, så ønsker jeg ikke, at resten også skal være stort. Derfor strikker jeg sjældent med lige så meget positive ease, som der står i opskriften. Så her har jeg altså valgt en størrelse small, som sidder rigtig fint på mig. Og den størrelse small, den passer. Så i stedet for at gå ud fra, jeg er altid medium, så jeg skal altid strikke medium, så kig på og have styr på, hvad er mit brystmål. Og så derfra vurdere, hvor meget positive ease kan jeg lide. Ønsker jeg, at den skal være stor, og den skal være oversized, jamen så skal der nogle centimeter positive ease til. Ønsker jeg ikke, at den skal være så stor, jamen så må jeg gå ned i størrelse, og så kan det godt være, at jeg i virkeligheden ikke er en medium. Men det ender med, at jeg strikker en medium, fordi det der passer. Eller det kan godt være, at jeg ikke er en large, men jeg ender med at strikke en large, fordi jeg gerne vil have stort oversized udtryk. Så vær opmærksom på dit brystmål, og vær opmærksom på, at noget godt kan sidde rigtigt til omkring brystet, men så kan man lave nogle indtagninger eller udtagninger, der passer til ens krop. For eksempel, hvis man nu er mindre om brystet og større om maven og hofterne, så kan man strikke til det brystmål, der passer en om brystet, og så kan man lave udtagninger ned langs siderne, så man kan få mere plads omkring mave og hofter. Omvendt, hvis du er større omkring brystet og smallere omkring mave og hofter, så kan man lave indtagninger, sådan så man får et stykke beklædning, der passer til ens egen krop. Jeg synes, det er super vigtigt, at man får taget sine egne mål med, når man strikker noget, og ikke udelukkende strikker efter, hvad opskriften den siger, man skal. På den måde, der kan man lidt bedre ramme noget, som man selv bliver glad for, og som passer til ens egen krop, og ikke udelukkende til designerens krop. Jeg kigger lige på mine noter for at se. Fordi, når vi så er færdige med at strikke, så skal det vaskes og blokkes, og det skal det. Fordi der er en kæmpe stor forskel på det, du har siddet og strikket. Det kan være ujævnhed i maskerne. Det kan være for eksempel struktur som den her, og den har jeg ikke vasket nu netop for at kunne vise jer, hvordan de her, de ligesom buler en lille smule ud. Det skal de også, men måske ikke til den grad, som de gør lige nu. Struktur vil vokse mere i vask end glatstrik vil gøre, fordi at når vi har nogle ret- og vrangmasker op ad hinanden, så vil de sådan trække sig sammen. Det giver sig noget mere, når vi vasker det, og derfor er det vigtigt at tage hensyn til det. Jeg ved ikke, om I kan se det nogenlunde, men de laver sådan lidt nogle Sharpay buler her. Så sørg for, at det bliver vasket, og det bliver blokket. Jeg vil altid anbefale, at man vasker i hånden og lægger det fladt til tørre.
Jeg har en centrifuge, som jeg centrifugerer garnet i, så det kan tørre hurtigere. Hvis man har det, super. Hvis man har en god held med sin vaskemaskine og centrifugerer det i den, perfekt. Fordi jo tørrere det er, når du blokker det, jo nemmere vil det også være at blokke det i de rigtige mål. Jeg vil lige prøve at sætte en video ind her, så I kan prøve at se, hvordan min julesvætter her, den ændrer fuldstændig karakter, efter den er blevet blokket. Jeg kunne mærke, at ærmerne de var en lille smule brede, og derfor valgte jeg at strikke dem kortere, fordi at så kunne jeg nemlig blokke mig til at få det sidste længde på, som tager lidt af bredden af ærmerne. Når man har lavet sin strikkeprøve, så skal man huske, hvor meget voksede det her garn. Var det meget eller lidt, det voksede efter, at jeg havde lavet strikkeprøven og havde den vasket og blokket. Det vil vokse mere, når det er en fuld sweater, og det skal man huske. Når jeg strikker, så strikker jeg altid min krop og mine ærmer kortere end det, som jeg ønsker dem, fordi jeg ved, det vokser. Næsten alt strik vil vokse første gang, du vasker det. Derfor så plejer jeg at strikke den ind, alt efter hvilket garn, 3-5 cm kortere ærmer og et par centimeter kortere på kroppen, end hvad jeg ønsker mig. Så når jeg skal så have det blokket, så tager jeg målet på, hvor lang er ærmet. Hvis ærmet nu er 48 cm, og jeg kunne ønske mig, at den var 3 cm længere, jamen når jeg så blokker den, så måler jeg og blokker den til 51 cm. Så har jeg fået de 3 cm, også uden at skulle strikke dem, hvilket er smart. Og jeg er sikker på, at jeg får noget, der kommer til at passe mine arme og længden på min krop. Når man strikker og strikker masker, og det her det er noget, jeg lige har lånt fra Kimi Munkholm, som en måde at forklare det på. Hvis vi forestiller os, at den her strikkepind, det er en maske, så ser masken buet sådan her ud. Det er en ret maske. Hvis vi skal have den, når vi vasker den, så kan vi godt manipulere lidt med den. Vi kan godt gøre den bredere, men så bliver den også kortere. Men vi kan også godt gøre den længere, så bliver den også smallere. Det er det, jeg ønskede med ærmerne i det her tilfælde. Det var, at jeg synes, ærmerne var lige lovligt brede. Så da jeg blokkede dem, så sørgede jeg for, at de ikke var for lange, og så trak jeg lige det sidste, sådan så de blev smallere og længere samtidig. Det er især ved første vask, at det vokser. Efterfølgende, så vil jeg bare lægge det ud fladt til tørre i den form, der nogenlunde passer. For det er minimalt, hvor meget strik vil vokse efterfølgende. Mindre det er sådan noget som silke, som generelt vil tynge meget, så vil jeg ikke bekymre mig så meget om at skulle ekstra blokke det hver eneste gang, jeg vasker. Og det er trods alt heller ikke så tit, det er nødvendigt at vaske sit strik. Det var en masse ting, og jeg håber, I har fået noget ud af det. Jeg havde en hel liste, og jeg ser, om jeg er kommet igennem det hele. Stil eventuelt nogle spørgsmål, og så kan vi tage det enten i kommentarerne eller i en senere video. Husk at lave en strikkeprøve. Vurder, om den strikkeprøve, du har lavet, føles rigtig. Fordi hvis den gør det, så kan det være, at du skal regne, hvis den ikke passer til opskriften. Eller så skal du være, at du skal gå en pind op eller ned. Og så husk at tage hensyn til, hvad er dit personlige brystmål, og ikke gå ud fra, om du er en størrelse medium eller en størrelse large. Det vigtigste det er at kende sit brystmål og vide, hvor stor mængde is man ønsker sig. Og så få blokket dit strik. Det er vigtigt. Man kan blokke sig til meget, man kan blokke sig til rigtig meget, både i centimeter, men også i det færdige udtryk, hvis man synes, det bliver en lille smule ujævnt. Så det var alt for mig i dag, og jeg håber, I lærte noget. Så må vi se, hvad næste afsnit det kommer til at handle om.